Og så har vi haft vor kulinariske medarbejder Henriksen ude og tage pulsen på Pladerballets pulveriserende restaurationsliv, pølsevognen på torvet. Vi startede med en let anretning, der på menukortet stille og roligt blev kaldt krasser. Et friskbagt kummelotbrød blev lukket op og fyldt med, hvad den utrænede gerne bare ville kalde for sennep. Kenderne imidlertid kunne klage sig over den moutarde forte, som nok havde bedt, men alligevel klaget hos støverens anden hovedingrediens til et fint afstemt sovs tomat for bælgelig. Over det hele strøede en nænsom hånd en fælles hilsen fra urthave og industrifrityrer, den perfekte blanding af rå og ristet løg. Den øvrigt søde og opmærksomme betjening anbefalede, at vi hertil nød en Harbo Cola, men vi valgte at stå fast på vores 2 lunkne chokolademælk, og det var godt. De var udsøgt tempereret, ikke for varme og ikke for kold. Så var det til hovedretten. Med ledsager valgte et stort børge, og der skulle der særten rende med at se en kammerat, og sikkert børge. Serveret blev en oplevelse, vi ikke kan nøjes med at kalde pølse. Et stykke imiteret naturtarm var fyldt med nænsomt rørt fars, og god var der kød i, men fint afstemt af både kæbsnit og fedtafpus kom den ikke til at fremstå for tør. Den havde fået lige, hvad den skulle have, ikke for lidt og ikke for meget, og garneret som den var med sortbrændte glødeskaller fra den urensede stegeplade, kunne den ikke undgå at bringe det kulfyrede provençalske landkøkken i behagelig erindring. Med ledsagende kuvertbrød blev det hele anrettet på et rektangulært stykke pergamentpapir, som også gav plads for de supplerende dips. Selv valgte jeg en hotdog special, og den blev tilberedt ved bordet. Op af kogende vand, som efterhånden havde været i brug så længe, man må tale om en fond, fremdrog køkkenchefen personligt et stykke tarm, jeg ikke har set mig ved i hele min karriere som kulinarisk medarbejder. Rynket og grålig lå den der i den rustfri tank, men chefen spurgte, hvad skal det være med det hele? Deren af forventning gav jeg mesteren ved ja, og han gik i gang. Pølsen stæltes til væle på en aflang seng af opskåret letbragt franskbrødsdej, som forinden var blevet nænsomt smurt med en sovs remoulade, der var gul og smælende som solen. Herefter blev den maskeret med en sand symfoni af både farver og smagsnuancer. Moutarde forten og sovs tomaten havde vi mødt før, men nu optrådte der også en lys sødlig moutarde med en konsistens som nærmest som silikonebaseret fumas. Oven på det hele, mikrometer tynde skiver af cornichon, der havde ligget lige nøjagtigt så længe til krydderægge, at man nu tvetydigt måtte snakke om en egentlig agurksalat. Jeg valgte dengang at nøjes med det finsnittede sommerløg, og mine enormt meget høje kulinariske forventninger blev ikke skuffede. Mødet mellem min gerne og dette mesterværk var som et møde mellem elskende. En oral orgasme, der afsted kom konvulsiviske trækninger i både underansigt og magregion. Et kulinarisk trip uden grænser. Nu måtte vi drikke, og mens vi gæst valgte et sportsvand til børgen, var jeg ikke i tvivl. Jeg bærer med en ananasvand, hvis kunstig, kemisk, teknisk, let malingagtig aroma klædte dette festmåltid perfekt. Oplevelser af denne slags kommer selvfølgelig til at betale for. 52 kroner lige ud lød det samlede regning, og det må siges at være i orden. Blot må jeg dertil lægge udgiften for rensningen af min jakke, hvis venstre revers mødtes med overskudsværet fra den saftspændte pølse. Men den slags tager man gerne med, og det rokker ikke en tødel ved de 5 pølsetænger, som er mere end fuldt fortjente.